Tada! Ja, god aften. God aften. God aften. God aften, så er vi her igen. Og Raka, det handler om dig. Den er Helene her. Og vi siger Og Anders simpelthen derovre. velkommen Ja, det klarer du i lige chatten. i chatten. Sådan der. Vi har en chat. Hvad vil Velkommen man i kalde det chatten. på dansk, hvis man ikke chatter? Jeg ved godt, det Man alle snakker siger. Jo, i snakkeren. over i snakkeren, ja. Ja, der kan man Og, skrive, hvis nu man er med og gerne bare vil. Nej, ikke gerne bare vil. Hvis man gerne vil kommentere, så er mulighederne for dem, der deltager, at skrive over i chatten. Det er kun Anders og mig, der er på med billede og lyd. Ja. Og hvis man bare vil lytte og kigge uden at skrive, så gør man det. Og øverst oppe, der står en mørk knap, eller det skal vel forstå være en knap, der står following. Der kan man trykke på, og så kan man følge os. Og så kan man få notifikationer hver gang der kommer noget fra os af her på Crowdcast, og det gør der jo en gang om ugen om tirsdagen. Her kl. 19.30 til kl. 20.00. Ja. Og dernede under os, der er sådan en grøn knap, hvor der står se mere om os her. Klikker man på den, så ryger man over på vores hjemmeside, og så kan man læse noget mere om, hvem vi er og hvad vi laver. Og hele vores filosofi med at stå her. Men skal vi komme i gang, Anders? Ja. Ja, det jeg vil spørge både dig spændende. og dem, der er med, Ja. om jeg må have lov til at dele et perspektiv. Det må du, og jeg skynder mig også at skrive. Ja, der skriver jeg. Og så for dem, der har lyst til at skrive i chatten, det kan gøre ligesom os, så skriver ja, det er i orden. Ja. Og Vi skal jo bare have et enkelt ja, ikke? Så det kan godt et ja, det er nok, så godt sidde 7 nejer, men vi går med det ja, der kommer. Ja, så bare et ja, det er nok. Ja, det er nemmere ikke. Så vi skal til at varme op og træne vores psykologiske fleksibilitet. Yes. Ja. Så dagens tema, det er jo om at leve med usikkerhed. Hvad det hedder, jeg vil lige se her, sådan der, om at leve med usikkerhed. Håndtering af livets udfordringer i forbindelse med, hvad det hedder, livstruende sygdom. Det er et meget alvorligt tema, vi sådan tager op i dag, men det er jo også fordi, at det rammer jo alle i livet, der på et eller andet tidspunkt, så bliver det livstruende. Ja, man kender nogen, men er selv den, der er ramt, altså det er en del af livet, så det er et ganske urettet emne at tage fat i. Men vi starter lige med det her MyLoop, vi har på skærmen. Det gør vi. Og det består af, jeg kan lige forklare, hvordan det hænger sammen. Der er sådan et kryds der på midten. Den lodrette akse her, der er der simpelthen op for oven. Der står der 5 sanser. Ja. Og hvad er det, Anne-Helene? Jamen, så kan vi se, og vi kan høre, vi kan lugte, smage og føle, røre. Og det betyder sådan, at når vi er ude i det virkelige liv, så kan vi sanse, og så tager vi tingene og livet ind, de ydre oplevelser. Ja. Og nede for neden, der er de indre oplevelser. Og hvad er de indre oplevelser? Det er jo noget med det mentale. Hvad sker der inde i knolden på os? Også, hvad sker der i kroppen på os? Ja. Og når vi taler på de indre linjer, så er det noget, som jeg kan jo ikke se, hvad der sker på dine indre linjer, selvom jeg gerne vil. Jeg kan ikke se dine tanker, jeg kan ikke se dine følelser, det der foregår i hovedet. Jeg kan ikke se, hvordan din krop har det, om du har ondt eller ikke har ondt. Jamen, du har forhøjet blodtryk. Eller et eller andet den stil. Ja, du kan ikke se så det er det, vi registrerer hernede. Så vi skal jo til at tage vores eget perspektiv nu. Og det andet, vi skal tage stilling til, når vi tager vores eget perspektiv, det er simpelthen det højre. Når vi oplever noget inde i ude eller udenpå, giver det glæde og velvære. Og den lille Araka-mus herovre. Glæde og velvære. Sådan ser det ud. Et smil. Eller til venstre, på den vandrette linje, der er der lettelse og lindring. Puha. Og der er en lille Araka, der siger puha. Det var jeg nåede det lige. Ja. Eller jeg har lige fået overstået min hovedpine. Det var en lettelse, og det var en lindring. Så nu sover jeg lige et par timer over på det. Men nu går vi i gang. Og sådan en matrix starter med spørgsmålet over til højre, nederste hjørne. Hvem er vigtig for mig? Og så, når jeg stiller det spørgsmål til mig selv, og når I bliver stillet det spørgsmål af mig, så dukker der noget op inde i hovedet. Hvem er vigtig for mig? Og jeg kan da starte med at sige, at min datter er vigtig for mig. Ja. Så, og hvad med dig, Anne-Helene? Der dukker jeg selv op. Du dukker selv op? Ja. Jeg selv dukker op? Ja. Ja. Og så dukker min mor også lige op her. Sådan der. Og det er sådan det, der sker. Og nu kan I jo tænke derude, hvis I er med, enten live eller I ser den her genudsendelsen,
Hvem dukker op hos jer, når I stiller jer selv det Ja, spørgsmål? det er spændende. Og nu kan man sådan lige, det vi sætter tempoet ned nu, så det er faktisk det her også handler om, sæt tempoet ned, bemærk, hvad der foregår. Så kan jeg spørge dig, Anne-Lene, når du kigger på den liste her, som du har skrevet dig selv, hvilken følelse giver det dig? Altså, jeg giver dig sådan, det er over glæde og velvære, lykkefølelse også. En lykkefølelse? Ja. Okay, så og også min datter, det giver mig også en glæde og lykkefølelse. En kærlighed måske endda. Så går vi over til venstre. Så skal vi til at sådan finde ud af, hvad der så dukker op indeni, når man siger ubehageligheder. Hvad har der været af ubehageligheder i dag, eller de sidste par dage i dit liv? Hvad dukker så op, når der bliver stillet det spørgsmål? Og en ting, det kan være frygten for et eller andet. Frygt for, hvad kunne vi sige, frygten for at komme for sent. Ja, det er jo en god klassiker. Til et møde. Ja. Til et vigtigt møde. Til et vigtigt møde, så vil det være, at på gangen, der løber man alle kollegaerne ned, fordi man skal skynde sig at komme ind ad døren, inden de lukker og starter. Men nu kan jeg så spørge dig, Anne-Lene, hvad har der været, har du haft nogle ting? Ja, det har jeg. Jeg er øm i hele kroppen og ryster, og som man kan høre, så snotter jeg. Og det er meget utilfredsstillende. Så jeg har alle mulige ubehageligheder inde i kroppen. Så det er utilfredsstillende? Ja. Du er utilfreds indeni? Jeg er meget utilfreds. Det har jeg ikke bestilt. Så det vil sige, at du er faktisk irriteret? Eller utilfredsstillet? Hvad er det for en følelse? Hvad er det for en følelse? Det er måske med, at det er sådan det har jeg da ikke tid til. Der er nogle vigtige ting i morgen. Det kan jeg ikke lige overskue. Det var en tanke. Ja, det kan jeg ikke lige overskue. Jeg skal aflyse det, fordi hvilke konsekvenser får det så videre frem. Skal jeg nu aflyse? Ja. Konsekvenser. Hold da op, der sker meget ind i hovedet på dig der, hva'? Ja, det gør der. Ja. Og så sender jeg tanker ud i universet. Jeg er rask. Jeg skal have de healende energier, så jeg er frisk eller friskere i morgen, når jeg vågner. Nå. Ja. Hvor skal de placeres? Lige for at sortere dem? Nu sender jeg healende tanker ud i universet. Det er jo over noget, der er vigtigt for mig, så det er nogle tanker til mig selv, som giver mig glæde og velvære. Hvad der er vigtigt for dig? Det er at sende healende tanker ud i universet. Det var ny. Ja. Så det gør du simpelthen for dig selv her? Ja, det gør jeg lige for mig selv. Ja. Så øm i kroppen. Så går du herover til højre. Lige se der. Ja, hvis du kan tænke dig syg, så må du også kunne tænke dig rask. Det er filosofi. Det er da meget god. Det får vi se i morgen tid. Ja, vi må se, om jeg springer ud af sengen og siger, hvad så, ja. Godt. Jamen se, nu har vi allerede gang i den. Og vi har, hvem er vigtig og ubehageligheder, der er dukket op. Så det var på de indre linjer. Så jeg har fået en masse viden om dig nu, som jeg ikke vidste. Og fordi du har delt det, hvad der sker hernede til venstre. Ja. Så nu er spørgsmålet, når vi går op til højre her. Venstre. Til venstre. Til venstre. Hvad er det for en adfærd, vi ser, som hænger sammen med de ubehageligheder? Udkommer du med en adfærd, nu kan jeg sige, kom for sent til et vigtigt møde. Jamen, hvis jeg er bange for det, så kører jeg tidligere hjemmefra. Det er også, at du har en god replik, du lige kan fyre af, når du træder ind ad døren et par minutter for sent. Nu er det frygten for, at jeg ikke kom for sent endnu. Nej, det er også rigtigt. Du er ikke kommet for sent endnu. Så det er rigtigt. Det er den her, det er frygten for fremtiden. Og nu når jeg det nu. Ja, det er rigtigt. Jeg er øm i hele kroppen. Jeg bliver stå og småryster også. Du småryster? Og så snøfter jeg. Det kan man se. Ja. For det her, der sker heroppe, det er jo det der på de yderlinjer, som man kan se. Ja. Så når Anne-Lene, hun er øm i hele kroppen, så småryster hun. Og snøfter hun. Ja. Hvordan kan man se på dig, at det er utilfredsstillende? Det har jeg da ikke tid til. Kan man se det på dig også, udover det småryster og snøfter? Nej, men jeg har sådan for mig selv lavet den her power pose. Jeg har sagt, ja, det kan man ikke rigtig sige, jeg går lige bag det. Jeg er sådan, ja, frisk, og jeg skal bare have de gode energier. Så du har power poset for dig selv? Ja, helt alene? Var du på toilettet? Eller nej, ned gennem gangen. Power poset ned gennem gangen? Yep, så mens jeg gik, kunne jeg lige lave den her. Skal have noget positiv energi. Så faktisk, det kunne man se dig gøre, for det har jeg ikke tid til. Så powerpose, så tager du
Bum. Sådan der. Ja, så kan vi sådan lige kigge på helikopteren her og sige, godt. Power pose. Ja, du ryster. Det er utilfredsstillende. Ja. Så kan I se, der er en tom kasse op til højre. Det Det var til højre, ikke Anne-Lene? Nu er det til højre, Anders. Ja. Jo, den køber jeg. Det ser spændende ud. Der er igen adfærd. Nu handler det så bare om, i stedet for, hvordan vi har en adfærd herover, som vi har som følge af frygt, eller som følge af i kroppen, så gør vi noget. Og når du power på, så hvad gør du så det for? Det gør du for at få lettelse og lindring. Ja. Og det mærker vi ikke altid efter. Det er sådan nogle ting, vi glemmer. At kommer tidligere hjem fra, kan jeg så sige til mig selv, jamen så er den klaret. Og det er sådan en overlevelsesmekanisme, som faktisk er rigtig god. Så der er ikke noget, der er godt og skidt her. Der er ubehagelighed. Der er det, der sker. Vi gør noget, og der er det, der sker. Og så er det den følelse, som vi typisk glemmer, at lige mærke efter. Hvordan føltes det lige at få powerposet? Det var egentlig meget godt. Og apropos det her med, at vi bare ser, hvad der sker i forhold til, hvad der foregår på de indre linjer, så er det jo, at vi er i gang med at øge vores psykologiske fleksibilitet, når vi sådan kigger på, hvad er det egentlig for en adfærd, vi har i forhold til noget, der foregår på de indre linjer, tanker, følelser og emotioner. Ja. Så bliv bevidst. En bevidstgørelse om, det må man sige, hvordan tingene hænger sammen. Jeg er spændt. Hvad sker der deroppe i højre hjørne? Hvad sker der oppe i højre hjørne? Der sker simpelthen det, at nu er spørgsmålet, hvad er det for en adfærd, vi ser os selv gøre, som bringer os tættere på dem, der er vigtige for os, og som så giver os glæde og velvære, fordi vi gør det her. Og det er den action, vi kan se. Så med hensyn til min datter, så skriver jeg Messenger, spørger til hende. Det kan man se mig gøre, og når jeg gør det, så føler jeg ligesom, at både at det giver mig en følelse af at gøre noget for nogen, der er vigtigt for mig, og den der følelse, det giver mig noget glæde, at jeg får gjort noget for min datter. Ja. Og så kan man også sige, her i weekenden, der fejrede vi fødselsdagen, hvor hun var med. Det gjorde vi. Det var meget hyggeligt. Ja, og det var også en dejlig ting, at hun var med. Min datter, hun blev inviteret, fordi det var glæde og velvære for mig. Hun blev simpelthen inviteret. Ja. Det er også en glæde at fejre fødselsdagen. Ja. Og det giver sådan en, ligesom den lille nuse, det er sådan en god, hvad det hedder, dejlig dag i dag, ikke? En dejlig dag. Ja. Det er en god fornemmelse af fødselsdag. Hvad med dig, Anne-Lene? Jeg havde jamen så har de sidste par dage sådan, så har jeg set mig selv lave noget cardio, noget styrketræning, og badevægten påstår, at jeg har fået mange muskler, så det er jo meget godt. Jeg vil ikke være så bekymret, når vægten stiger. Nå, det er muskler, så det er jo meget cardio godt. Og vægt. Og så forstår jeg jo nu, hvorfor jeg øm i kroppen. Det var måske ikke nødvendigvis på grund af de der lunges og squat forleden dag. Måske var der et eller andet en opsamling. Mm-hmm. En kombi. Men det der med at lave cardio og vægt, hvad følelse, når du fik det gjort og gjort for dig selv, hvad følelse gav det der så? Ja, det der velværsfølelse. Det er velværsfølelse. Ja, meget velvære. Ja. Det er dejligt. Det kan jeg da kende også, når jeg laver min morgengymnastik. Det bagefter, så selvom det er lidt hårdt, og det gør lidt ondt undervejs, så er det jo en dejlig følelse bagefter. Man har det systemet igennem. Det må man. Så er der min mor. Jamen hende har jeg med til min fødselsdag. Du havde mange med til din fødselsdag. Hentede hende. Jo, hentede det med hendes mor, og så sad hun og var med til hele fødselsdagen. Det var godt. Ja, det gav mig stor glæde. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Så det er mor, vi har dernede, så tager vi det. Nu kan vi se, hvordan vi forbinder de ydre oplevelser med de indre oplevelser, og vi forbinder så de indre oplevelser med en følelse af glæde og velvære. Og man kan også lige spørge den der, du sender helende tanker ud til universet, den havde vi fat i, den gjorde du for dig selv. Vi, ja. Og hvad følelse fik du så af at sende de der helende tanker? Så griner jeg. Så griner du? Ja, det bliver det sjovt. Så kan man se dig grine. Yes. Det kan vi lige se her. Det synes jeg, vi skal med. Grine, når noget er sjovt, så giver det jo glæde i hvert fald, kan man sige. Når man griner, det er et udtryk for glæde. Det er godt, ja. Det var morsomt.
Det er, når vi healer, så glæder vi, så Ja, griner vi. så griner vi. Og så har vi kun én ting tilbage. Ja, hvad er nu det, Anders? Hvad er det, Anne-Lene? Er det mig? Der er Skal jeg tom, sige det? der er Ja, tomt der er- felt i matrixen. Derinde i midten, der er sådan en cirkel, oval. Ja. Og hvis nu, at du skriver derinde, bemærke, så vil vi jo godt lige slutte af med at komme med et forslag. Ja, Det er jo, man kan jo tage den, eller lade være at tage opfordringen, eller lade være, eller udfordringen. Men det vi har været igennem her, kunne man forestille sig, at de næste par dage, at der kunne vi være friske på at bemærke, hvem der er vigtig for mig, når jeg stiller mig selv det spørgsmål. hvem der dukker op. Ja, hvem man lige, der dukker op, og så måske lige lave et mentalt notat, og hvad er der ubehageligheder, der foregår inde i kroppen på mig. Så lige stoppe længe nok op til at bemærke, at der foregår et eller andet derinde. Og hvad altså for en adfærd, jeg har, for ligesom at få noget lettelse og lindringer. Komme lidt væk fra det her sådan, ubehag, der foregår inde i. Man også bemærker det simpelthen. Ja, og sidst men ikke mindst bemærke, hvad min adfærd så er i forhold til dem, der er vigtige for mig, dem, der giver mig glæde og velvære. Ja. Ja. Frisk. Det er frisk på. Du er frisk, og jeg siger ja. Ja. Vi er friske, og ja, så det var jo mig-loopet, det her. Ja. Så det handlede jo om mig. Men vi har jo loop mere, for vi har jo et tema. Ja, vi har det fælles formål, vi skal have fat i lige om lidt, men temaet var om at leve med usikkerhed. Ja. Altså det her med håndtering. Hvordan håndterer man, når man er udfordret i forbindelse med en livstruende sygdom? Og hvad kan det være? Det kan være kræft, det kan være blodprop i hjertet, det kan være forhøjet blodtryk, det kan være, at man har fået konstateret et eller andet. Jeg har noget sukkersyge, hvis ikke det bliver behandlet ordentligt. Ja. Både af sig selv og sundhedsvæsenet. Ja. Så det vi fokuserer på i dag, det er den der, det kan jo godt skabe noget bekymringer inde i hovedet og frustration, hvis man står over for, det her, det kan godt være, at jeg ikke overlever det her. Og nu havde jeg tænkt på, at jeg skulle blive 90, eller 100, og så er jeg nu blevet syg. Så nu bliver jeg kun et eller andet. Ja, så hvad er det så, vi bruger matrixen til? For nu prøver vi at sige, kan vi måske bruge vores matrix til at hjælpe os til at finde løsninger til at håndtere det, så det bliver mindre belastende, og man er mere tryg og mere fleksibel omkring sin sygdom mentalt. Så vi starter hernede. Hvad er vores fælles formål omkring dagens tema? Hvad skal vi sige, Anne-Lene? Hvad er det fælles formål? At finde fred, finde ro med det? Ja, det er jo altid godt. Finde roen i sig selv. Og som Byron Katie, hun er amerikaner, siger, jamen alt er jo fuldstændig som det skal være. Mm-hmm. Det er tanken, der måske forsyrer mere end det er den situation, vi står i. Det prøver jeg lige at tage dig på ordet på. Alting er fuldstændig som det skal være. Hvor har jeg lukket munden? Det er jo en tanke, man kan få. Så nu det der sker, det er jo, der sker i virkeligheden, hvis man nu for eksempel får at vide, at du har i forbindelse med kræft, du har terminal kræft. Det får du at vide her af din læge. Lægen siger, du har 3 til 5 måneder tilbage. Ja, det er en tof en at få, hva'? Ja, det er en tof en at få. Det er det, der sker i ens liv. Man bliver udsat for den der. Nu prøver jeg lige at gøre plads til den her. Ups, sådan. Lægen siger, du har ved at leve. I kan ikke gøre mere. Det kan ikke gøre mere. Ja, sådan, det var jo blandt andet det, min far oplevede for mange år siden. Det oplevede din far. Ja, det oplevede min far jo også i anden omgang af kræft. Ja, nu var der ikke mere at gøre. Kræft. Vi kan tage eksempel bare for at skrive her. Kræft. Ja. Kunne det være. Nu er jeg i gang i den med kræftens bekæmpelse i øjeblikket, så er meget på. Lad os tage den og tage det mentale. Og hvad sker der så, når man får det at vide? Ja, der kan jo gå forskellige ting. Hvis jeg tager min egen far, så troede han ikke på det til det sidste. Så han levede mere end de 5 måneder, de faktisk havde troet, han ville leve. Og hvordan oplevede du det? Han troede ikke på det, sagde han? Nej, han sagde ikke, at det tror jeg ikke på, men den måde, han var på i livet, det var, at det måtte kunne
klares og håndteres. Det var bare endnu det seje, lange træk her i Men hvordan livet. kunne du se det? Hvordan kunne du se, at han så den? Han tog ind og fik, blodtransfusioner, hvor han mistede blod hele tiden. Så det eneste, de kunne gøre, det var at give ham noget blodtransfusion. Så det, at han holdt sig oprejst og langsomt, blev mindre og mindre og svagere og svagere. Men så længe han kunne, så tog han bussen ind til det nærmeste hospital. Og siden jeg blev kørt, og ja. Ja, så han sagde, at alting er, som det skal være, sagde han. Så lavede han... Nej, jeg tror, han sagde, at måske inde i ham selv, og han måske tænkt, at det må gå, der må gå, ja, det må jeg også kunne klare. Jeg har klaret rigtig mange ting i mit liv, og det har været op ad bakke og hårde betingelser, så det her, det kan jeg også godt klare. Og hvor er det i Matrix, når man siger det? Ja, det kunne jo, når han siger det højt, jamen så er det jo Nej, lidt... det sagde du ikke. Du sagde, det siger han indeni. Ja, men han har nok også snakket med min mor om det, tænker jeg. Det går jeg derud fra. Det vil jeg forestille. Så han har nok sagt det over i adfærd, læser lindringer, sikkert også inde i sig selv har han haft nogle tanker om, at det skal jeg nok klare. Og jeg tror, som man hører så mange ægtepar, at fordi der er en ægtefælle, en rask ægtefælle, så holder den syge ægtefælle ud i længere tid. Og jeg var jo bekymret for, at min mor nu også kunne have styr på økonomi. Så nu, hvor skal vi bekymringer her? Ja, så kommer der bekymringer. Og nu er det et også-loop, så vi taler om flere mennesker her. Og det der er lægen, der er din mor, der er din far. Bekymringer om de overlevende, eller de efterlevende. Ja, der var det jo så specielt min mor, men det var jo så hende, der var tilbage. Det var mors hun nu klarer det, og nu må hun ikke sætte hele formuen over styr. Klarer den selv. Ja. Hvad var det med din farmor? Var der noget der oplevet? Noget andet? Eller var det det samme? Jamen, altså min far, han udtrykte jo, at heroppe, at det synes han var for tidligt. Han var lige gået på pension og skulle til at nyde sin pension og otium, så han udtrykte, det synes han var for tidligt. Det her, det er for tidligt. Jeg kan prøve at skrive det i hans form, ikke? Jo. Det er for tidligt. Og hvad kan der så ske indeni? Hvad ligger der bag det udsagn? Ja, det er vel her en form for sorg. Over at over ikke at over det ligesom at vide, at der er et punktum lige om et øjeblik, hvor normalt så er sådan noget, når man snakker om døden, den skal vi alle sammen, den fest skal vi alle sammen til, men den er ligesom mere ude i togen, ude i det uvisse. Ja. Altså jeg ved, at han så ikke kunne opleve de kommende børnebørn og så videre, ikke? Børnebørn, ikke? Det er sådan en form for sorg eller en kederlighed, ikke? Det er for tidligt. Jeg har lyst til mere. Jeg har lyst til mere af livet. Men du er ikke færdig. Og han var jo kvik i hovedet, så det var han. Det var sådan en... Og hvordan udtrykte kunne man se, at din far, han var bekymret for... Han var mere sammenbidt, og han var ikke så meddelsom, så det har nok mest været, når de to har været sammen, han har måske mere lyttet sådan lidt mere kommanderende-agtigt, for det har været den rolle, han har holdt fast i livet igennem og skulle styre familien og butikken, så han har jo også til sidst prøvet at styre, hvad min mor skulle eller ikke skulle. Men jeg synes, jeg husker en af de gange, han var indlagt på hospitalet, og det var måske et par måneder inden han døde, at der tog han afsked med os alle sammen. Altså det ville han gerne nå, mens han var rimelig frisk. Hvad handlede det så om? Hvor skal den hedde tage afsked? Det kan... Altså, der er ikke meget glæde og velvære i at skulle tage afsked med en, synes jeg ikke. Så måske har det været en... det har jeg ikke spurgt ham om det var en lettelse og lindring, ligesom at være sikker på at have nået at sige det, han havde brug for at sige. Eller, jeg tror ikke, der var meget glæde og velvære i det. Altså, så skal det være glæden i, at han nåede det. Det kunne det jo være. Jeg nåede at få sagt
det jeg skulle sige. Ja, til mine børn og til min kone og hvem der ellers har været kommet forbi. Jamen det er både det, få sagt det, jamen det er nemlig det kan være to ting til afsked, det giver lettelse, og den her sorgen, der kommer ind i, og så få sagt det, man ikke har fået sagt. Ja. Det kan godt komme på begge dele. Det er det, vi kalder sådan en det kan være på både højre og venstre side, Ja. ikke en tuffer. En Få sagt det, man dobbeltwhopper, ikke har, en dobbeltwhopper har fået sagt. Men det er jo også noget med at finde ro. Altså finde roen i sig selv med det her, og få talt det igennem. Jeg kan da huske min far, han til sidst, døgnet før han døde, der fik jeg da spurgt ham om, hvordan han havde det med det. Han synes ikke, det var fair, at han skulle afsted nu. Og så spurgte jeg ham så om hvordan han altså haft det med livet. Han var meget taknemmelig for livet. Ja. Så han havde ligget og tænkt der, altså man kan forestille sig indeni, der spiller filmen sig. Livets film. Livets film. Spiller livets indre film sig. Om alle de gode stunder. Så vi husker alt det gode, der har været. Det vil jeg da forestille mig. Jeg vil tænke på alt det der, for det er jo det tabet, sorgen over ikke at skulle opleve noget, men også glæden ved alle de gode stunder. Ja, ved alt det, der har været. Altså. Ja. Og der kommer sådan, når man gør det, altså tale om de gode stunder, for det er jo de gaver, vi har fået. Og så siger vi her, Peter, og det giver jo trods alt noget glæde i sorgen, at det er, der har været nogle gode ting. Min far synes, han var meget taknemmelig, han havde oplevet meget. Det er jo nemlig det. Og som man sagde, jeg har oplevet mere end de fleste. Og det er jo lige det med, hvor er det vores tanker er henne. Så er tankerne på noget, der sker ude i fremtiden, som vi ikke ved noget som helst om, og ikke har ære over, eller er tankerne på alt det, der har været skønt. Ja, så altså det som altså det man finder roen inde i, også finder roen med, at man ikke skal være her mere, det ligger måske i det, at faktisk har det været godt, altså en form for en håndtering af sorg, og en håndtering af det her pludselig, hvis man har fået kræft, og man ikke skal leve længe, så er det måske en god idé at tænke over, hvad har jeg været taknemmelig for, altså taknemmelighed. Den er i hvert fald god. Ja, hvad har jeg så? Jeg læste også et sted om det her med at sørge på forskud, tror jeg det hed. At det var nok ikke helt sådan, det hed. Det her med, for den der oplysning, at din far eller min far, nu er der ikke så lang tid tilbage, så kan man på forskud være så modig over, når han ikke er der. Altså, der er også noget, der hedder, men det er jo igen tanker eller følelser. Men, altså så kan man sige heroppe, hvad sker der her? Man kan jo græde. Ja. Altså fordi de efterladte, det kan du sige her, du har også, de efterladte sorg indeni, eller tabet, ikke? Jo, der er lige, som man også snakker meget om, hvis nu det har været længerevarende forløb, så er der jo også den raske, som jo kan blive glemt midt i, at alle har fokus på den syge. Så bekymringen for de efterladte, den er jo reel. Det er den. Altså, så man kan sige, nu siger Byron Katie, som du sagde før, alting er fuldstændig som det skal være. Ja. Hvad mener du med det i den her sammenhæng? Nu får man at vide, at 3-5 måneder tilbage, du har fået kræft, det er terminalt. Så kunne det være, vil jeg så ligge 3-4 måneder og bare være skuffet og ked af det og vred over livet ikke skal vare særlig meget længere, eller vil jeg nyde det, jeg kan med dem, der betyder noget for mig, den tid, jeg er, fordi jeg er lige nøjagtigt den tid, det er meningen, jeg skal være her. Vred? Ja. Skuffet, ked. Min far, han var lidt skuffet, kan man sige, ikke? Jo. Så der var nogle andre forventninger, han havde set frem til. Han var alle sammenbidt, også ligesom din far. Ja. Men sammenbidthed kan også være ked af det. Det kan være, det kan dække over rigtig mange følelser. Og vrede. Altså, og så nogle mænd i den overgang, der det der med tårer, det var en ting mellem svært og umuligt at få lov at se. Ja. Men det vil sige, at alting er, som det skal være.
Ja, og nu er klokken snart, at vi skal sige farvel og tak for i dag. Så kan vi runde den af på en eller anden fin måde, for nu er klokken 20. Jamen, du kan svare på spørgsmålet og sige, at alting er fuldstændig sådan, som det skal være. Selvom man skal ud af livet, så er det jo naturens gang, og så må man, det som den her med udtryk taknemmelighed for det, man fik. Vi får jo kun den her ene omgang i det her liv. Så det der med at taknemmelighed for, at det var så min rejse, det er ikke retfærdigt nødvendigvis. Så det er det, jeg får ud af det. Og så får jeg også ud af det der med taknemmeligheden, at man kan spille den indre film. En måde at håndtere det på, det er, når man nu ved, at man skal væk herfra, det skulle vi alligevel bare lidt senere, måske, så få talt med sine pårørende omkring alle glæderne, de gode ting. For så kommer man jo godt videre og finder roen i, at jeg har trods alt været her og gjort en forskel, som var godt, for jeg fik nogle børn, jeg fik en glad kone. Så vi kunne jo overveje, og så lige slutte af med det her med i midten og sige, kunne vi måske være nysgerrige på selv? Så skulle vi udsat for en sådan livstruende sygdom, og få at vide for eksempel det der. Hvad er det så, der dukker op på forhånd? Du tager sorgen på forhånd, sagde du, ikke? Hvad vil man så gøre? Så spille den her lille film. Ja. Som scenarie. Ikke fordi man skal invitere til, at vi skal dø på forhånd, men mere at man måske det kunne jo være en kigge på, hvor har jeg mit fokus henne? Ja. Er det på den sorte side af planeten, eller er det på solskinssiden af planeten? Ja, og det sted kommer også, hvis man gør det måske, at man så måske er mere værdsætter flere ting af det, man har nu, og bliver mere nærværende i det, man har nu. Måske. Det er i hvert fald svært at se lyset, hvis ikke der er mørke. Og med den kommentar, det er svært at se. Det er svært at se lyset, hvis ikke der er mørke. Hvis ikke der er mørke. Ja, kontrasterne yin og yang. Det. Så vil jeg stoppe her og hive os tilbage på hovedskærmen. Så er vi tilbage. Og så fik det 20:02. Ja, det var nogle gode minutter. Så tak for i aften.